I gamle dage, der var jeg jo i den situation, at jeg var vant til at kunne træne mig ud af alt. Et høretab kan man ikke træne sig ud af. Der er man afhængig af at få et ordentligt hjælpemiddel til at kan komme videre. Jamen, jeg har levet et fantastisk liv, hvor jeg har fået lov at realisere min barndoms hobby, at køre på cykel. Og det lykkedes mig 3 gange at blive verdensmester. Så det har været en fantastisk rejse. Mit høretab i dag er sådan, at hvis jeg ikke har høreapparater på, så kan jeg ikke kommunikere med nogen, der skal tales rigtig, rigtig højt. Og noget af det værste, der kan ske, det er, hvis der er nogen, der i en forsamling fyrer en vittighed af, og man ikke kan forstå vittigheden, så sidder alle og griner, og man føler sig virkelig afmægtig og meget udenfor. Feedback management går ud på, at man hele tiden analyserer, hvor meget lyd, der kommer tilbage fra højtalerne inde i øret, til de mikrofoner, som sidder på høreapparatet. Den overordnede vision, når man får et høreapparat, det er jo, at man skal kunne høre godt. Den eneste grund, man går ind for at købe et høreapparat, det er, fordi man har et høreproblem. Man går ikke ind for at købe et antifeedbacksystem, men antifeedbacksystemet i høreapparatet er meget vigtigt for at give den bedste brugeroplevelse, når man får høreapparater. Og du var for at være sikker på, at den blev ved med at køre, så længe vi var hernede. Det vigtigste for mig at kunne høre nu, det er, at jeg kan registrere, når der kommer en bil bag ved mig. Og jeg kan registrere, om han kommer hurtigt eller langsomt. Men det vigtigste rent trafikalt, det er, at man føler sig tryg. Og jeg føler selv faktisk, at jeg ligger så godt i dag, at der er mange, der slet ikke er klar over, at jeg har et alvorligt høretab. Så kan vi jo så kigge på feedback. Når man køber det bedste, så skal man også sørge for, at man får det bedste ud af apparatet. Og derfor skal man også analysere for feedback, inden man går hjem med høreapparatet. Det er jo slet ikke sikkert, at brugeren kan høre, at høreapparatet hyler. Og det er faktisk enormt pinligt at få at vide, at ens høreapparat hyler. Så vores slutbrugere skal have tillid til, at når de går med deres høreapparater, så hyler det ikke. Og der kommer ikke nogen hen til dem i løbet af dagen og siger, at dit høreapparat hyler. For det er simpelthen ikke særlig rart at opleve det. Bare noget med, den kan både hænge og sætte sig og alt muligt. Førhen, der var det sådan, at der skete det i nogle situationer, specielt i en kantine, hvor man skulle tygge mad og så videre, der kunne det godt begynde at arbejde sig ud og hyle. Og så bliver man af gode grunde stresset, fordi der sidder nogle mennesker ligesom og siger, hvad er det, for jeg synes, jeg kan høre en lyd. Sådan det er i dag, der er det jo det der med, hvad enten man skal i kantinen eller noget. Du spekulerer ikke mere over, kan jeg nu klare den her situation? Og det giver selvfølgelig en livskvalitet, at man ikke skal gå og tænke over, jamen, kan jeg nu klare det her, kan jeg nu klare det der? Man går bare ind, og så får man noget mad, og så smager maden som regel også bedre, når man ikke sidder og er stresset.